I denne video gennemgår vi forsøget fremstilling af sæbe. Vi kommer på reaktionen, selveste forsøget, vores resultater og efterbehandling. Reaktionen bag sæbefremstilling. Sæbe laves ved en reaktion, der hedder forsætning. Man blander fedt, i vores tilfælde tripalmitat, med natriumhydroxid, altså NaOH, som så producerer sæbe og glycerol. Og for at den her reaktion faktisk virker, skal man bruge en varm, koncentreret NaOH-opløsning. Og efter, når reaktionen er færdig, tilsætter man mattet saltvand, så den faste sæbe udfældes, så man kan filtrere den fra. Forsøgsbeskrivelsen. I forsøget starter man med at afveje 1 gram NaOH til en kronisk kolbe. Derefter tilsætter man 5 mg vand, og så omryster man. Og derefter afvejer man 5 gram fedtstof og tilsætter det til en ny kolbe og tilsætter 25 gram etanol. Derefter hælder man NaOH-opløsningen ned i fedtstof-etanolblandingen sammen med en magnet. Derefter laver man et vandbad af cirka 1 liters bærglas, og så sætter man det ovenpå en magnetomrører, og så sætter man kolben i vandbadet i cirka 10 minutter med omrøringen på. Derefter hældes 200 ml mættet saltvand i et bærglas, og så hælder man blandingen i saltvandet, og så derefter opvarmes det til ca. 50 Celsius, og så er det der, hvor sæben udfaldes. Derefter så skal man fiske magneten ud af blandingen, og så tage handsker på, hvor derefter man så filtrerer sæben gennem et ostelærred, hvor man presser det ud i en normal vask. Og så med det filtrerede sæbe overfører man det til et urglas og lader det tørre indtil den næste time. Og så i den næste time afvejer man urglasset med sæben, og så kan man beregne udbyttet. Resultaterne. Vores eget forsøg fejlede desværre, så vi har fået resultaterne fra Esben. Okay. NaOH vejede ca. 0,98 gram, og fedtstoffet vejede ca. 5,19 gram. Urglasset uden sæben vejede 59,7 gram, og urglasset med det tørrede sæbe vejede ca. 67,31 gram. Det giver en sæbemasse på ca. 7,61 gram, som man skal se på udregningen. Så for at udregne stofmængden af tripalmitaten, skal vi bruge formlen M er lige med lille m divideret med stort M. Det betyder stofmængde er lige med masse divideret med molmasse. Så putter vi tallene ind, som er 5,19 divideret med 807,339, som så er lige med 0,00643 mol tripalmitat. Så hvor meget sæbe skulle vi teoretisk have fået? Reaktionen viser, at 1 mol tripalmitat giver 3 mol sæbe. Så vi ganger de 0,00643 med 3, så det giver 0,01929 mol sæbe. Derefter ganger vi med molmasse for sæben for at få gram. Så det er 0,1929 gange 278,912, som så giver 5,38 gram. Så vi burde teoretisk set have fået 5,38 gram sæbe, hvis alt gik helt perfekt.
Hvad fik vi faktisk, og hvad er udbytteprocenten? Vi fik 7,61 gram i praksis. Udbytteprocenten er lige med, hvad vi fik divideret med, hvad vi burde have fået gange 100%. Så det bliver 7,61 divideret med 5,38 gange 100, og det giver så 141%. Så det betyder, at vi har fået 41% mere, end vi burde have fået. Men det giver nok skyld på, at der nok er noget resterende vand tilbage, som ikke er helt tørret væk, og ikke kom helt ud, da vi pressede det ud. Diskussion og konklusion. Udbytteprocentet er over 100%, og er derfor ikke realistisk. Det er nok skyld til, at vandet fra saltvandsopløsningen ikke blev helt presset ud af sæben under filtrering. Da sæben tørrede, var der nok stadigvæk vand fanget i den, som bidrager til massen. For at få den korrekte udbyttelse skulle sæben nok have stået tørret lidt længere, inden den blev varet. Men selve forsæbningsreaktionen lykkedes dog, og der blev dannet sæbe og glycerol som forventet.